Tak for det, formand. Og tak til forslagsstillerne for at sætte en rigtig vigtig debat på salens dagsorden i dag. Det er uden tvivl et emne, hvor vi fortsat har store skævheder, hvor vi har store udfordringer, og hvor vi har brug for at tage politisk handling. Vi kan se, at der på en lang række uddannelser fortsat træffes kønsskævetype valg. Det gælder især vores velfærdsuddannelser, hvor der klart er flest kvinder, og STEM-uddannelserne, hvor der klart er flest mænd. Så kan man jo spørge, er det nødvendigvis et problem? Ja, det er det både, når det kobles til mangel på arbejdskraft, som forslagsstillen for eksempel sætter fokus på i beslutningsforslaget. Men det er det jo også i den forstand, at jeg jo ønsker mig et land, hvor hver enkelt barn og hver enkelt ung vokser op og har frihed til at være lige præcis den, man er og interessere sig for det, man gør. Og hvor man ikke bare på grund af sit køn eller sin baggrund eller sin forældre eller hvor man er vokset op, er begrænset i sine muligheder og forventes at tilhøre en bestemt kasse. Vi har brug for at få alle talenter i spil. Vi har ikke råd til at miste dygtige fagprofessionelle, fordi de op igennem et uddannelsessystem eller i et samfund bliver mødt med en forventning om, at det er et andet sted, de hører til, end der, hvor de egentlig har en interesse. Der sker heldigvis noget, og det skal vi også huske at dvæle ved i en diskussion som den her. Der er på uddannelsesområdet også bevægelse, for eksempel på IT-universitetet, på DTU, der er lykkedes med at få flere kvinder ind på de tekniske uddannelser. Vi har også eksempler inden for velfærdsuddannelserne, for eksempel på UC Syd, hvor det er lykkedes at optage flere mænd. De erfaringer skal vi selvfølgelig bygge videre på. Og det handler både om, hvad vi gør på uddannelsesområdet, men det handler også om hele vores tilgang som samfund. Det handler om, hvordan vi opdrager vores børn. Det handler om, hvordan vi taler om forskellige fagprofessionelle. Er en ingeniør for eksempel altid en mand, når man bliver mødt som barn i bøger og litteratur? Altså, hvad er det for nogle stereotyper, vi mødes af? Hvad er det for nogle fortællinger, vi fortælles? Og hvad er det, det enkelte barn præges af og drejes i en retning af, alene på baggrund af sit køn? Det er en uhyre vigtig diskussion. Og vi skal have den overordnede diskussion, vi skal have de generelle betragtninger, men vi skal også gribe til handling, og meget gerne her nu. Og for mig at se, er en kommission ikke handling nok. Altså for mig at se, er en kommission i sin grundessens noget, hvor vi sætter nogle mennesker til at drøfte, hvad er egentlig udfordringerne? Hvad er egentlig de potentielle løsninger? For efter ofte en årrække at vende tilbage, og så kan vi tage politisk handling. Og jeg mener egentlig, vi har med et område at gøre her, hvor vi er enige om udfordringerne. Hvor vi godt ved, hvad problemet er. Hvor vi godt har viden at stå på. Og derfor mener jeg sådan set, at al ære værd at prøve at sætte skub i nogle ting her. Men regeringen ser hellere, at vi går mere målrettet på en ekspertgruppe, der kan komme med konkrete løsningsforslag inden for en overskuelig tidshorisont. Samtidig mener jeg egentlig også, og det er også noget af det, jeg indledte med at sige, at jeg godt kunne tænke mig, at diskussionen bliver bredere, end det beslutningsforslaget peger i retning af. Hvor det ikke kun handler om sådan at se problemstillingen på kønsskævhed i uddannelsesvalget, koblet til, hvor der så er mangel på arbejdskraft. Altså jeg mener jo sådan set, selv hvis vi havde sygeplejersker nok, så ville det stadig være et problem, hvis man sad som ung mand i Hjørring og godt kunne tænke sig at læse sygeplejerske. Man kunne se, at holdet inde på professionsuddannelsen i Hjørring var fyldt med 100% kvinder, og derfor ikke følte, at det var et sted, man hørte til. Så uanset om vi havde uendeligt med sygeplejersker i Danmark, det har vi ikke, og derfor er det et ekstra problem. Men selv hvis vi havde, så ville den mangel på frihed i sit uddannelsesvalg da samtidig være noget, vi skulle tale om. Det handler ikke kun om at skaffe tilstrækkelig arbejdskraft til et arbejdsmarked, men det handler også om den reelle følelse
af lige adgang til uddannelse, og at man kan udfolde sit potentiale, uanset hvem man er, og selv hvis man ikke lige passer ned i standardkassen. Samtidig må man jo også sige, at nu taler vi uddannelse her, men uddannelsesvalg, og det at have et skævt uddannelsessystem, baseret på det kønsopdelte, trækker jo trådet ind i en lang række andre ting. Altså, det er jo fundamentet for det skæve arbejdsmarked også, hvor vi har problemer med ligeløn, hvor vi har problemer med manglende diversitet, mangfoldighed, hvor nogle af de mest presserende udfordringer, jeg diskuterer her, jo stammer fra, at mænd og kvinder læser forskellige uddannelser. Og derfor, så tak for at sætte diskussionen på dagsordenen, men lad os brede den ud. Lad os se på alle kønsskæve uddannelser, og ikke kun der, hvor der er mangel på arbejdskraft. Derudover så mener jeg egentlig også, at der er et yderligere element, som jeg i hvert fald er meget optaget af som uddannelsesminister, der handler om, hvad er det for et studiemiljø, man oplever. Hvis vi så igen tager sygeplejerskeuddannelsen i Hjørring, det er ikke fordi, jeg ved, at man har det dårligt, hvis man skulle komme derind som mand, så det er ikke for at hænge nogen ud. Men jeg har prøvet at stå foran et helt hold, hvor der kun var kvinder. Og de tager da sikkert fint imod, hvis der kommer en mand, men vi har også eksempler, hvor det modsatte gør sig gældende. Og vi kan se, at der hvor studiemiljøet er mest udfordret, der hvor man føler sig mest chikaneret, udsat på hvem man er, det er der, hvor skævheden er størst. Det betyder noget for trivsel, for studiemiljø, for tilknytningen til uddannelserne. Og vi har undersøgelser, der peger på, at det, at der er kønsskævhed på en uddannelse, har betydning for både frafald og trivsel hos kønsminoriteten. Og det er uanset, om det er mænd eller kvinder, der er minoriteten i den her sammenhæng. Det handler derfor ikke kun om, det gør det også, men det handler ikke kun om at udfordre uddannelsesvalget og sige, ved du hvad, du skal ikke begrænses til den her kasse. Du er i dit eget potentiale velkommen, uanset hvad. Uanset hvad du brænder for i din søgning. Det handler også om, at hvis man så faktisk søger og gør sig selv, så at sige, med sit uddannelsesvalg til en kønsminoritet, at man så faktisk oplever et studiemiljø, hvor man trives, og hvor man også har nogle rammer, hvor man gennemfører studiet. Ellers så er effekten på det kønsopdelte arbejdsmarkedet jo i hvert fald misset. Så samlet set opbakning til, at det her det er noget, vi diskuterer meget mere, men også opbakning til, at det faktisk er noget, vi handler på. Og derfor så er regeringens linje, at vi ikke bakker op om forslaget. I stedet for vil vi meget gerne se en ekspertgruppe, der hurtigere kan komme til konkrete anbefalinger til, hvordan vi får sikret en bedre kønsbalance på de videregående uddannelser, en ekspertgruppe, der ser problemstillingen i et bredere perspektiv og er mere ambitiøs, men som også hurtigere kan føre til mere reel ligestilling i uddannelsessystemet. Tak for ordet. Tak for det. Der er kort bemærkninger. Først er det fru Fatma Øktem, Venstre. Værsgo. Mange tak. Lige til dem, der følger med, som måske ikke lige kender historikken i det her, så vil jeg lige give en lille kort opdatering. Det her beslutningsforslag har været undervejs i 2 måneder. I 2 måneder kunne ministeren indkalde Venstre til en dialog, hvis ministeren havde valgt at sætte fokus på det her område. Det havde vi da set. Så kunne vi have brugt den her tid på at sidde og debattere, hvad det er, der mangler i vores forslag, eller hvad det er, regeringen gerne vil arbejde med. Nej, i nat kom der et artikel, hvor ministeren og støttepartierne meddeler, at de gerne vil have en ekspertgruppe på området. Jeg byder det velkommen. Jeg havde set, at regeringen ville samarbejde lidt mere, da vi ligesom har været undervejs 2 måneder med det her, med den her beslutningsforslag. Når det så er sagt, så vil jeg så sige, det er jo fuldstændig korrekt, hvad ministeren siger. Det er et kæmpe problem, at vi har så kønsopdelt et uddannelsessystem og kønsopdelt arbejdsmarked, der rekrutterer derfra. Noget af det, jeg mangler, fordi det eneste, jeg har læst, det er jo ud fra den artikel, eller det indlæg, der er skrevet, det er, hvor er det de unge mænd? Tak. Vi vil jo godt sætte fokus på hver tiende dreng, der ikke får mere uddannelse end grund,
skolen. Tak. Hvor er det, regeringen ser dem hen? Tak for det. Nu får vi svar. Værsgo. Vi lægger sådan set op til et bredt perspektiv på, hvor skævhederne findes. Det er uanset, om det er skævhederne, hvor kvinder er minoriteten, eller hvor mænd er minoriteten. Fordi for mig, for regeringen, handler det om, at et hvert ung menneske har et reelt frit valg. Og at de skævheder, et skævt skævt uddannelsessystem trækker ind i vores arbejdsmarked, gælder begge veje. Det gælder både der, hvor der er en overvægt af kvinder, og der, hvor der er en overvægt af mænd. Og Danmark stikker ud i forhold til sammenlignelige lande. Altså, vi er væsentligt mere kønsopdelt end de lande, vi sammenligner os med. Og derfor så er det her en presserende ting at få lagt arm med. Det gælder både på uddannelse, det gælder længere ned i børns opvækst, i virkeligheden helt fra, hvad møder man af pædagoger i daginstitutioner, der forventer noget kønsstereotyp, men også op gennem folkeskolen, op gennem vores videregående uddannelser og hele vejen ud på arbejdsmarkedet. Fatma Øken, værsgo. Mange tak. Jeg vil ønske, at ministeren havde læst beslutningsforslaget, for vi taler netop om en helhedsorientering, eller en helhedsperspektiv på tingene fra daginstitution til arbejdsmarkedet. Så det glæder mig, at ministeren også er enig i det. Noget jeg også kan læse, det er, at der står det ikke viden, vi mangler. Men den undersøgelse, der er blevet lavet i undervisningsministeriet sidst, påpeger lige præcis, at det er viden, vi mangler. Så har ministeren og regeringen en viden, som er kommet efterfølgende. Der fandt man netop frem til, at vi ikke har nok viden på området, og at der ikke er nok vidensdeling. Så er der sket noget siden den seneste undersøgelse? Tak for det. Værsgo, minister. Altså først og fremmest, så forstår jeg faktisk ikke anklagen om, at jeg som minister ikke skulle have givet læst beslutningsforslaget. Selvfølgelig har jeg læst beslutningsforslaget. Jeg har forholdt mig til det i substansen. Jeg har kvitteret for, at I sætter en vigtig dagsorden, eller en vigtig emne på dagsordenen. Og så har jeg sammen med regeringens støttepartier lagt en alternativ vej frem, fordi vi synes, at det skal, at det her skal gå hurtigere, end hvad en kommission er. Og en kommission er et tungt redskab, der tager lang tid, og vi ønsker os mere handling, og derfor vælger vi en alternativ vej med vores bud. Vi deler ambitionen, men det skal gå hurtigere. Så er det Sikandar Siddiq uden for grupperne. Værsgo. Tak til formanden. Tak til ministeren. Det var faktisk forfriskende at høre den del af talen, hvor at ministeren siger, handling lige nu. Det kunne jeg rigtig, rigtig godt lide. Og derfor er jeg så også ked af, at de mange forslag, Frie Grønne har stillet i salen her de sidste par måneder, at man ikke har, at Venstre og regeringen ikke, undskyld, også Venstre og regeringen ikke har bakket op om de forslag. Men spørgsmålet til ministeren. Ministeren vil sammen med støttepartierne nedsætte en ekspertgruppe, kan jeg forstå. Hvad er det, den ekspertgruppe skal komme frem til, som vi ikke allerede ved i forvejen? Vi ved, at der er en rapport fra 2017 fra undervisningsministeriet, som kommer med et hav af anbefalinger og konklusioner. Så jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad det er, ministeren tænker, der mangler af viden og forskning. Minister, værsgo. Det her er så vigtigt et emne, at vi fortsat skal indsamle ny viden og forskning. Og det gør vi også i vores land. Men jeg mener sådan set, at vejen frem med en ekspertgruppe har den styrke, at den lynhurtigt kan samle det viden, vi har, til et fælles overblik og give nogle meget konkrete anbefalinger på baggrund af nogle medlemmer af en ekspertgruppe, der også selv kommer med viden og erfaring. Og dermed jo i virkeligheden springe en lang fase over, hvor en kommission typisk vil nemlig dykke ned og prøve at sætte analyser i gang og forskning i gang. Det mener jeg simpelthen ikke er der, hvor vi er. Jeg mener ikke, det er det, vi har brug for. Og så vil jeg godt understrege, at jeg jo selvfølgelig som uddannelsesminister har et blik for det her, uanset hvad vi så i øvrigt gør og beslutter med diskussionen her. Det har allerede været på dagsordenen fra min første dag i ministerstolen. Blandt andet at give flere penge til, at vores uddannelser inden for STEM kunne optage flere kvinder, har besøgt de unge kvinder på IT-universitetet for at se, hvordan de er ude og rekrutterer unge kvinder på gymnasier osv. osv. Stort, langt fokus, som kan bygges ovenpå med det her. Hr. Sikandar Siddiq, værsgo. Tak for ordet. Altså, Frie Grønne vil støtte en ekspertgruppe. Vi kan også støtte en kommission. Altså,
Vi ønsker konkret handling lige nu. Jeg har sammenfattet nogle anbefalinger fra rapporten og lidt forskning. Kompetenceudvikling for lærerpædagoger, styrket vejledning, bedre psykologhjælp, fokuseret rekruttering af underrepræsenterede identiteter, fokus på individuelle arbejds- og læringsmetoder, strukturelle forbedringer osv. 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 Tænker ministeren, at i hvert fald det viden, vi har i forvejen, at vi bare straks kan komme i gang med at implementere nogle af de forslag. Har ministeren planer om at fremsætte konkrete forslag? Tak, minister. Værsgo. Men det mener jeg er hele grundargumentet for, hvorfor at det skal være en anden vej end en kommission. Det er netop fordi, vi har viden. Vi skal handle hurtigere, end det en kommission lægger op til. Og derfor så er svaret ja. Det er et spørgsmål om, at det skal gå hurtigere. Og det er derfor, vi siger nej til forslaget, der ligger. Så er det Jens Rode, KD. Værsgo. Og alt ude i den virkelige verden, der bekæmper man den virksomhedskultur, der hedder Not Invented Here, NIH-syndromet. Og jeg er simpelthen... det er ikke, det er jo ikke til at holde ud og høre på alle de konstruerede afvisninger, der kommer fra regeringen, når andre kommer med et godt forslag. Så står ministre i 10 minutter til et kvarter på talerstolen, og taler og taler og taler og taler sig langt ind i en argumentation, der lige så godt kunne være inde i en konklusion, der hedder et ja, i stedet for et nej. Kære minister, om vi kalder det en kommission eller en ekspertgruppe, er det ikke fuldstændig ligegyldigt. Det handler om, er vel, hvad opdraget er, hvad kommissoriet er, hvad opgaven er. Det må vel være det. Og det kunne man da godt have talt med oppositionen om, når de nu gør sig den ulejlighed at komme med et forslag, i stedet så at forpuppe sig ind i sit eget værelse, og så lige snakke med støttepartierne, og så lave en takling bagfra. Tak for det. Minister, værsgo. Ikke pænt. En takling bagfra alligevel. Det her, det er jo bare en reelt anderledes vej at gå. Der er kæmpestor forskel på en kommission og en ekspertgruppe i sin grundessens. Så kan du jo godt sige, at du kan kalde noget en kommission og lade det arbejde som en ekspertgruppe. Det skal jeg da ikke afvise. Men som redskab er der meget stor forskel på, om du vælger at gå kommissionsvejen eller ekspertvejen. Derudover så er det jo en reel uenighed, hvor bredt vi går til den her problemstilling. Skal vi kun have fokus på, hvor det for eksempel skaber mangel på arbejdskraft, eller skal vi gå bredere til det? Skal vi også have fokus på studiemiljøet eller kun uddannelsesvalget? Der er helt reelle bekymringer i forhold til forslaget, der ligger, som jeg synes, vi skal brede ud, og jeg synes, vi skal have til at gå hurtigere. Det er samtidig en stor anerkendelse af, at det her det er et vigtigt emne. Jeg er glad for, at vi får mulighed for at diskutere. Men at sige, at det er en takling bagfra, som ikke bunder i nogen som helst reelle uenigheder, det kan jeg simpelthen ikke genkende. Ja, jeg troede. Nej, men minister, jeg har været med så længe, så jeg godt kender spillereglerne. Og det er, at regeringen altid, når der kommer et forslag fra oppositionen, sørger for at lave sit eget forslag, fordi man vil ikke stemme for oppositionens beslutningsforslag. Og en gang imellem, så er det til at få lange boller af, undskyld udtrykket, at det skal være sådan, at man ikke bare kan anerkende, at der kommer et forslag, som man rent faktisk synes adresserer en vigtig problemstilling, og det er jo det, ministeren gør. Og så kommer man med en konklusion, der hedder nej, fordi man har så lige natten smule på mørke og skyndt sig selv at lave sit eget. Hvorfor kan vi ikke ændre den kultur her i Folketinget, at vi anerkender hinandens forslag og så arbejder ind i dem? Vi ender jo nok med en enighed alligevel. Tak for det. Værsgo, minister. Jeg anerkender til fulde vigtigheden af den her dagsorden. Jeg har også rost Venstre for at sætte det på dagsordenen. Det vil jeg godt gentage. Men det betyder jo ikke, at vores løsninger en til en er ens. Og det er de ikke i den her sammenhæng, og derfor bliver det et nej. Tak til ministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Det betyder, at efter lidt rengøring... går vi i gang med ordførerrunden. Her er Bjørn Brandenborg, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det. Og tak til Venstre for at rejse en vigtig debat om et kønsopdelt uddannelsessystem. Jeg synes, at debatten er helt legitim. Jeg synes, debatten er meget, meget vigtig. Så først og fremmest tak til Venstre for at tage initiativ til det. I Socialdemokratiet der er vi helt enige med forslagsstillerne i intentionen bag forslaget, ligesom vi er enige i de udfordringer, som der bliver opridset i beslutningsforslaget. Køn spiller stadig i dag en meget, meget stor rolle, når vores unge skal vælge uddannelser, og det er ikke kun ærgerligt for de unge, som måske ikke får
udnyttet deres potentiale og interesser. Det er også ærgerligt for samfundet, at vi går glip af gode kompetencer. Og derfor bakker vi forslagsstillerne op i, at der er behov for en større fokus på udfordringerne. Der er behov for, at vi adresserer det, og vi måske også bliver lidt klogere på det. Forslagsstillerne foreslår at nedsætte en kommission, som skal undersøge og komme med anbefalinger på baggrund af de oplistede udfordringer. Men jeg mener ikke, at en kommission er det bedste redskab i det her tilfælde, fordi en kommission er tidskrævende og har i sin grundform, og så kan man diskutere, hvad man mener, en kommissionsopgave er, eller hvad en kommissionsopgave ikke er, men den har i vores optik i sin grundform til formål at dykke dybere ned i konkrete problemstillinger for at afdække udfordringer og løsninger. Vi ved, som ministeren sagde, hvad nogen af udfordringerne er, og derfor mener jeg og Socialdemokratiet også, at vi skal i arbejdstøjet hurtigst muligt. Og jeg er derfor også enig med ministeren i, at det vil være klogere at se på andre muligheder. En ekspertgruppe ville på baggrund af den eksisterende viden, vi har, allerede nu kunne levere nogle hurtigere og mere konkrete politiske løsningsforslag. Og derfor mener vi i Socialdemokratiet også, at intentionen bag lovforslaget ikke løftes tilstrækkeligt ved at kigge på den afgrænsning, som der fremgår af det beslutningsforslag. For det første så skal løsningerne ikke kun afgrænses til uddannelser, hvor der er mangel på arbejdskraft. Det er en udfordring, som dækker vores uddannelsessystem bredt, og derfor skal vi se på uddannelser i en bred forstand, og ikke kun på uddannelser, hvor der er mangel på arbejdskraft. For det andet så vil forslagsstillerne undersøge problemstillingen ved kun at se på opdaget til uddannelserne. Jeg tror, at det er lige så vigtigt, at vi ser på nogle af de strukturelle udfordringer, som har betydning for kønsbalancerne i uddannelsessystemet. Og derfor så er jeg så enig med ministeren i at se på nogle af de udfordringer, der er på blandt andet trivsel og fastholdelse på uddannelserne. Og på den baggrund så kan Socialdemokratiet ikke støtte op om beslutningsforslaget, som det ligger her, men vi er enige i intentionen og behovet for at finde frem til nogle løsninger, og derfor så støtter vi ministerens bud på, hvordan vi skal gribe den her problemstilling an. Der er en kort bemærkning til fru Fatma Øklem. Venstre, værsgo. Mange tak, og tak for talen. Da det ligesom var en nyhed, jeg lige læste her i morges, at der kommer en ekspertgruppe, så er jeg jo meget interesseret i at høre lidt om, hvad den består af. Altså, vi foreslår, at det bliver meget bredt, at vi har helt fra daginstitution hele kæden op, og så til arbejdsmarkedet. At vi har erhvervsorganisationer med indover. Og ja, netop, at det ikke kun er bestemte fag, men nu er det jo sådan, at i de meget kønsopdelte fag, det er også de områder, hvor vi har størst arbejdsmangel, og hvor vi mangler arbejdskraft allermest. Så de to ting hænger lidt sammen. Så når vi får at vide, at det er mest relateret til de steder, hvor vi mangler arbejdskraft, ja, så er det også, fordi kønsopdelingen er allerstørst der. Men vi har også sagt, og i de fag, hvor kvinderne kommer ind, hvor det er mandsdomineret, der er der en frafald på op til 75%. Det vil vi gerne have kigget på. Trivsel, kultur, kommunikation, det hele vil vi gerne have kigget på. Men det er lidt underligt, og tak. Undskyld, at jeg er en lille smule tak. Overrasket. Ordfører, værsgo. Jamen, det skal spørgeren ikke undskylde. Det er spørgeren sådan set velkommen til. Altså, vi har jo sagt, at det, som er forslaget med arbejdsgruppen, er at kigge på de videregående uddannelser, også fordi, at der jo kommer til at køre nogle andre spor på nogle af de andre områder, som både børne- og undervisningsministeren kigger på, og beskæftigelses- og ligestillingsministeren. Men det er jo kun glædeligt at høre, at vi er enige om, at det her det er et problem, som rækker videre og på flere områder af vores uddannelsessystem. Men jeg synes, det vigtigste er sådan set nu, og det kan godt være, at jeg selv tolker på det, som spørgen siger, men det vigtigste er jo, at vi får nogle hurtige løsninger på, hvordan vi får nogle politiske værktøjer til at få løst i hvert fald noget af den her problematik. Fatma Øktem, værsgo. Det kan undre mig lidt, at man ikke vil høre på alle. Nu får jeg at vide, at det er på videregående uddannelser. Hvad er det for en viden, vi har, som ikke er fremme? Altså, hvad er det for en oplysning, som Socialdemokratiet og regeringen og støttepartierne har, hvor de kan sige, så går vi i gang? Hvad er det? For vi ved det ikke. Erhvervslivet vil gerne være med til at løse det her problematik. Vi skal kigge på daginstitutionen, folkeskolen, vi skal kigge på arbejdsmarkedet. Så jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad består den her ekspertgruppe af? Kan vi komme lidt tættere på, for jeg har svært ved at forstå den stadigvæk. Hvem er det, der skal sidde i ekspertgruppen? Ordfører, værsgo. Ja, det tror jeg ikke, at jeg kommer til at stå og liste op her, hvem der skal sidde i ekspertgruppen. Men man kan sige, at vi kan vel være enige om så langt, at vi er interesseret i at finde nogle løsninger på det her område. Vi har
noget viden på det her område, og derfor synes vi ikke, der er brug for, at man nedsætter en kommission, som i hvert fald historisk, også nogle af de kommissioner, som spørgerens eget parti har nedsat, bruger lang tid, koster mange penge. Der har vi brug for nu, i stedet for at have en hurtigarbejdende arbejdsgruppe, som kommer frem til nogle forslag, som vi kan bruge. Så er det Sikandar Siddique. Værsgo. Tak til ordføreren. Jeg vil lige høre, om ordføreren kunne gøre os klog på, hvad det er for noget. Som jeg lige sagde, vi vil selvfølgelig gerne støtte en ekspertgruppe, og vi kan også støtte en kommission. Altså, kan ordføreren ikke gøre os klog på, hvad det er for noget viden, vi mangler? Hvad er det for noget viden, vi skal have ekspertgruppen til at undersøge og komme frem til? Om ordføreren kunne gøre os klog på det? Fordi ifølge Frie Grønne, så har vi så meget viden lige nu, at det bare handler om at komme i gang. Jeg har lige nævnt nogle af tingene. Men hvad er det for noget viden, vi mangler? Hvad er det, ekspertgruppen skal undersøge? Ordfører? Jeg tænker, at hvis der er opbakning til en ekspertgruppe fra de partier, der er her, så skal man jo sætte sig sammen og finde ud af, hvad er det så, den ekspertgruppe, hvad er det formålet skal være med den. Og der kan jeg høre, at Frie Grønne har nogle forslag til, hvad man synes, der er vigtigt, der skal være i den. Vi har jo ikke fundet løsningerne. Altså, hr. Sikandar Siddique siger jo selv, at han ved, hvad nogle af udfordringerne er, men vi mangler at finde nogle løsninger, og det er jo så det, vi skal have en hurtig arbejdende ekspertgruppe til at komme med nogle bud på. Sikandar Siddique? Det er bare fordi Frie Grønne er den opfattelse, at vi har så meget viden lige nu. Man kan altid undersøge mere og forske mere, men vi har så meget viden lige nu, at det bare handler om at komme i gang, og det er jo derfor, vi flere gange har stillet forslag ned i salen, som hverken Venstre eller Socialdemokratiet har støttet. Men så vil jeg bare lige høre, fint med en ekspertgruppe, men kunne ordføreren forestille sig at støtte eller sætte frem til et konkret forslag om kompetenceudvikling for lærerpædagoger, for køns- og kulturel bevidsthed? Vil ordføreren støtte forslag, der styrker vejledningen for børn og unges uddannelsesvalg, og så videre og så videre? Er det noget, som hvis Frie Grønne stiller forslag om det, at Socialdemokratiet vil støtte op om? Ordfører, værsgo. Jeg vil glæde mig rigtig meget til at tage diskussionen med Sikandar Siddique, og når vi har besluttet os for at nedsætte en ekspertgruppe, og så finde ud af, hvad det er for nogle ting, som der skal indgå, og så forhåbentlig så får vi også nogle kloge mennesker, som kan gøre os klogere på, hvad er det, der skal til, for at vi får et uddannelsessystem, som også kønsmæssigt hænger bedre sammen. Hr. Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Jeg skal lige høre, hvis vi nu stiller et ændringsforslag, så vi ændrer det her til at blive til en ekspertgruppe i stedet for en kommission, og så den kommer til at indeholde uddannelse, bredt strukturelle udfordringer, trivsel og videregående uddannelse, alle de ting, som ordføreren siger, at der Socialdemokraterne gerne vil have, vil man så stemme for forslaget og det ændringsforslag? Ordfører? Altså, for det første så har vi jo stillet et andet forslag med ekspertgruppe, og så måske noget, der er meget centralt, og som der ikke har været meget fremme endnu, det er jo også, der er også et spørgsmål omkring finansiering. Altså, hvordan skal man finansiere det her? Og det kommer vi også til at have en diskussion om. Lars Boje Mathiesen. Godt, jamen så kan vi da godt stille et forslag, hvor vi også peger på en finansiering på det her, hvis det skal det, vi gør. Men det handler jo om hvorvidt, at regeringen bare rent princip ikke vil støtte noget. Og hvis man så ændrer det til, at det bliver en ekspertgruppe, man vil ikke støtte, fordi det hedder en kommission, og det mener man, det er forkert. Godt, så laver man det til en ekspertgruppe. Det, som ordføreren sagde, man skulle gøre, og ministeren sagde, det var det, skulle gøre, så lister jeg op de her ting, som ordføreren selv har sagt, man synes, de skal indeholde. Og siger, godt, så stiller vi da et ændringsforslag, så det kommer til at indeholde lige præcis det, som Socialdemokratiet de gerne vil. Men alligevel står ordføreren og siger, selvom det kommer til at indeholde indholdsmæssigt være lige præcis det, vi gerne vil, så vil vi ikke være med alligevel. Nej, det siger jeg ikke. Jeg siger bare, det er ret væsentligt, at man også anviser en finansiering i det her forslag. Så har vi sagt politisk, at vi ikke synes, at en kommission er det rigtige virkemiddel, fordi det tager lang tid, det koster mange penge. Vi mener ikke, at det, den skal lave, nemlig er at tilvejebringe noget viden af det, der er den opgave. Vi synes i stedet for, at vi har brug for, at vi får en hurtigarbejdende ekspertgruppe til at gøre det, og man så samtidig også anviser noget finansiering. Men jeg synes da, at hvis hr. Lars Boje Mathiesen eller andre har lyst til at stille ændringsforslag, så skal de jo være hjertens velkommen til at gøre det. Det skal ikke blande mig i. Så er det her Jens Rude, KD. Men vi accepterer regeringens finansiering af deres ekspertudvalg. Vil regeringen så stemme for? Hvis vi siger, at vi tager den samme finansiering som regeringen, jeg går ud fra, at regeringen har finansieret sit ekspertudvalg, siden herre Brandenborg kan stå og sige det. Så vi tager den samme finansiering, og så laver vi de ændringsforslag. Vil regeringen så stemme for det her forslag? Eller er det bare en ren tilståelsesag af det, jeg stod og snakkede om før? Hvorfor? Hvis det er vores forslag med ekspertgruppe, så synes jeg jo, at spørgeren er velkommen til også at stille sin egen forslag. Her er Jens Rode. Jamen, man stiller bare det her forslag, fordi
man skal have et eller andet modgå, fordi man ikke vil stemme for oppositionens forslag, og det er det, jeg siger, der er så trist med den her kultur, der hedder not invented here, at man vil ikke stemme for det, de andre kommer med. Jeg kan jo høre på hr. Brandenborg, at han ikke aner noget som helst om, hvad indholdet det skal være. Det vil man jo drøfte med partierne. Ja, det vil vi jo sådan set også. Altså, det går jeg ud fra meningen med beslutningsforslaget. Det er, at man drøfter det med partierne. Så kan man jo lige så godt bare anerkende, at der er kommet et godt forslag fra oppositionen, og så tager man det. Så har man sparet kræfterne over i ministeriet. Tak. Ufør. Jamen, jeg startede sådan set mit indlæg med at anerkende. Jeg synes, det var et godt forslag forstået på. Det er en vigtig problematik, som jeg synes, det er rigtig godt, at vi får diskuteret. At man så er uenig i, at en kommission er det rigtige værktøj at bruge, det er jo, der må hr. Jens Rode godt synes, at det skal vi ikke mene eller ikke blande os i. Men nu har vi nu engang en anden overbevisning, fordi vi synes, der ligger noget viden til grund, og vi synes, at det er bedre at bruge en hårdt arbejdende arbejdsgruppe, i stedet for, at vi skal trække det lange drag med en kommission. Tak til ordføreren. Der er ikke flere kort bemærkninger, og efter lidt rengøring. Tak for det. Fru Mette Hjermind Dencker, Dansk Folkeparti. Tak for det. Jeg er lidt belastet af, at jeg har en viden ud fra det virkelige liv. Dengang jeg uddannede mig til terapeut, der kan jeg huske, noget af det første, som jeg lærte på terapeutuddannelsen, det var, at hvis du vil forstå mennesker og arbejde med mennesker og deres følelser, så skal du først og fremmest forstå, hvor styret vi i virkeligheden er af vores biologi, af vores biologiske processer. Selvom at menneskekroppen blev skabt for flere tusind år siden, så er det helt vildt, hvor meget, som vi stadigvæk bærer rundt på, hvor meget der stadig sidder i os fra den gang. Det er muligt, at vi lever i en vestlig verden, hvor alt omkring os, det ser helt anderledes ud, end den gang menneskekroppen blev skabt for mange tusind år siden. Men det er helt vildt, hvor meget vi mennesker er styret af vores biologiske velsignelser eller begrænsninger, både fysisk og psykisk. Men mandekroppen, den er både stærkere og hurtigere end kvindekroppen. Hvis du tager verdensmesteren i 100 meter løb for mand og sætter ham op imod verdensmesteren i 100 meter løb for kvinder, det er manden, der vinder. Hvis du tager verdensmesteren i brydning for kvinder og sætter ham op imod verdensmesteren i brydning for mænd, det er manden, der vinder. Og hvis vi anerkender det faktum, at mandekroppen, den både er stærkere og hurtigere end kvindekroppen, så er den da selvfølgelig også bedre rustet til at være jord- og betonarbejder, end kvindekroppen er. Det er da bare sådan, det er. Altså, mændene, de skulle jage, og de skulle forsørge deres familie, og de skulle bygge et hjem, og kvinderne, de skulle drage omsorg for børnene, de skulle lave mad, og de skulle samle. Og så synes jeg bare, det er helt vildt interessant, at når man læser forslaget her, at man faktisk kan se en direkte tråd imellem de kønsroller, som mennesket blev skabt med, og så til alt, hvad der står nævnt i beslutningsforslaget her. Ja, kvinderne er overrepræsenteret i alt, hvad der handler om omsorg, om børn og om at lave mad. Og mænd, de er jo overrepræsenteret i det, der handler om at bygge og fikse, og også i IT-branchen. Det kan man jo også overføre til det at være jæger, fordi som jæger, der skulle man have en god matematisk logisk sans. Man skulle se, hvordan står solen, hvordan er vindforholdene, bjørnen, hvor godt er den syn, hvor hurtig er den, alt det der. Så det kan man også godt overføre til noget IT i dag. Alt det her, jeg siger, det kan godt lyde rigtig stereotypt. Men hvis vi skal forstå, hvorfor vores samfund ser ud, som det gør, så er vi altså nødt til at anerkende det her, altså biologien, uanset hvad vi synes om det. Fordi ellers så kan vi ikke komme nogen vegne. For eksempel så står der noget meget interessant i forslaget her, som viser noget med biologien. Det er nemlig det her med, at drengebørn, de kan sakke bagud i uddannelsessystemet, fordi de lige fra de små klasser har svært ved at sidde stille. Ja, selvfølgelig har de svært ved at sidde stille, fordi de skal jo handle, de skal gøre, det er jo det, som de er skabt til. Og hvor er det bare enormt ærgerligt, at vores uddannelsessystem, det ikke anerkender biologien, ikke anerkender, at drenge og piger er forskellige. Så i stedet for, at drenge, de skal sidde i et tørt rum og tære op 7-tabellen,
så lad dem da gå ud i skolegården og lad dem hoppe syvetabellen i stedet for. Det er sådan drenge indlærer. Hvor er det synd, at vores uddannelsessystem ikke er skabt til drenges indlæringsformer. Jeg tror ikke på, at vi får et bedre samfund af at have lige mange mænd og kvinder på tømmeruddannelsen eller på sygeplejeuddannelsen. Jeg synes faktisk, det er skønt, at vi kvinder og mænd vi er forskellige. Og vi kan noget forskelligt, og så kan vi inspirere hinanden. En ting, som vi i Dansk Folkeparti har det rigtig, rigtig svært med, det er uddannelsessnobberi. Det er, når det i forslaget direkte står, at det er spild af talent af de drenge og især indvandrere, der ikke kommer godt igennem uddannelsessystemet, må jeg være fri. Det er da ikke spild af talent, at Mohammed, han bliver en rigtig glad og dygtig jord- og betonarbejder og brænder for sit job. Det er da ikke spild af talent, at han får et job, hvor han har en lige så vigtig funktion i samfundet, som hvis han havde været ingeniør. Fordi det handler da om, at vi skal da anerkende, at ligegyldigt hvad vi laver, så har vi en funktion i samfundet. Aldrig nogensinde vil vi i Dansk Folkeparti købe den præmis, at det er bedre at have et job med en lang uddannelse bag sig, end et job med kort eller ingen uddannelse. Det, der er bedst, det er da, at vi har folk, der kan udfylde alle funktioner i samfundet, så vi er et bæredygtigt samfund, der ikke behøver at importere arbejdskraft udefra. Og endnu vigtigere, det der er allervigtigst, det er faktisk, at mennesker, de trives og har det godt med det, de laver. Var det synd, at det er blevet helt overset i den her debat indtil videre? Er det vigtigst ikke, at vi har det godt, og at vi er glade for det, vi laver? Jeg vil da hellere have, at Ida, hun er en rigtig dygtig kassedame, der elsker sit job og kunderne, end at hun er en dybt ulykkelig IT-medarbejder, der har følt sig presset ind på en uddannelse, fordi at vi herindefra skulle vedtage en uddannelseskommission. Så i Dansk Folkeparti kan vi ikke støtte forslaget. Der er kort bemærkninger. Først er det fru Astrid Carøe, SF. Tak for det. Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte. Ordføreren snakker om, at vi skal se børn som dem, de er. Det er jeg helt enig i. Altså, børn de lærer på forskellige måder, uanset hvilket køn de har. Nogle piger de lærer bedst ved at hoppe syvtabellen, og nogle drenge lærer bedst ved at sidde på numsen. Og så er det rigtigt, at vi har et problem med nogle drenge i folkeskolen, der ikke følger med. Nu skal jeg også finde på et spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at høre ordføreren, om ikke ordføreren synes, det er et problem, at man bliver puttet i en kasse, hvis man ikke har lyst til at være kassemedarbejder, men gerne vil være IT-medarbejder, men oplever massiv seksuel chikane, som vi kan se, der er på IT-universitetet, som Kvinfo og Prosa har bevist, der er på IT-universitetet. Vil ordførerens parti slet ikke være med til at gøre noget ved det? Eller skal vi bare sige til den kvinde, der gerne vil være IT-medarbejder, at det er ikke noget for dig, du skal tage en sosu-uddannelse? Det hedder en kort bemærkning, og derfor skal man nødvendigvis ikke stille spørgsmål. Det er sådan den måde, vi kan debattere på her nede i Folketingssalen. Men så der er ikke nogen krav på det. Værsgo til ordføreren. Jamen, vi skal da anerkende, at folk de tager de uddannelser, de brænder for, og de uddannelser, de har lyst til. Og uanset om en mand bliver sygeplejerske, pædagog, eller om en kvinde bliver IT-medarbejder eller mekaniker, så skal de mennesker ikke udsættes for noget chikane. Det er vi da ikke imod. Det skal vi bare ikke lovgive om. Altså, vi går ud fra, at folk de behandler hinanden ordentligt. Og hvis de ikke gør, så vil vi godt være med til. Så må vi jo tage noget op herinde. Men folk de skal have det godt, og de skal gøre det, de trives med. Vi skal ikke forsøge at forcere dem ind på uddannelser, bare fordi vi synes, der skal være en 50-50 kønsfordeling af uddannelser. Astrid Carøe. Nej, vi skal endelig ikke lade folk eller tvinge folk til at tage nogle uddannelser, de ikke har lyst til. Det er jeg helt enig i. Men altså, vi kan jo se, at der for eksempel, hvis mænd er stærkt underrepræsenteret på en uddannelse, så dropper de i høj grad ud, særligt på velfærdsuddannelserne. Er det ikke en udfordring? For det betyder jo, at de ikke føler sig hjemme. De siger, at jeg kan ikke se mig selv på den her uddannelse, og så får vi aldrig den dygtige mandlige pædagog, der kunne være kommet. Og det handler jo ikke om, at vi skal bestemme, at han skal gå der. Det handler om, at vi skal give muligheder for, at han kan gå der. Vil ordførerens parti slet ikke være med til at kigge på politiske løsninger til, hvordan vi kan sikre det? Ordfører? Jamen, hvis man dropper ud af en uddannelse, så er det jo, fordi det typisk ikke er lige det, man brænder for. Det er sjældent, at man hopper ud af noget, som man virkelig, virkelig brænder for. Så der synes jeg, vi er lidt nede på detaljniveauet. Nu er det fru Fatma Øgtem. Mange tak, og tak til ordføreren for talen. Nej, det er ikke et problem, at Mohammed eller Mads er betonarbejder. Overhovedet ikke. Men det er et problem for mig, hvis Mohammed eller Mads
kommer ud af folkeskolen og knap nok kan læse og regne, og ikke kommer videre derfra. Det er et problem for os i Venstre. Og det er det, vi mener med, at vi taber nogle talenter. Talenter skal der være inden for alt. Vi mener ikke, at man kun er en talent, hvis man tager en vis niveau af uddannelse. Jeg har ikke selv en akademisk baggrund. Men gør det ikke indtryk på ordføreren, at hver tiende dreng ikke får mere uddannelse end grundskolen? Og det er faktisk også det, det handler om. Ordfører? Jo, og der hvor vi så skal sætte ind, som jeg også nævnte i ordførertalen, det er jo netop i folkeskolen så. Det er jo netop det her, at folkeskolen har simpelthen været for dårlig til at rumme drengebørn. Folkeskolen har været for dårlig til at anerkende, at drengebørn, de har mere krudt, og sådan er det. Så de skal lære på en anden måde. De skal lære ved at prøve tingene af. Og det er der, vi skal sætte ind, så det er vi med på. Fatma Øklund, værsgo. I Venstre går vi hverken ind for kvoter, lige mageri eller 50-50, at tingene skal være 50-50 overhovedet. Det gør vi ikke. Vi går ind for, at alle kan nå så langt, som evnerne rækker, og drømmene strækker til. Men for at evnerne rækker, så er vi nødt til ikke at miste dem fra starten. Det her forslag, det bygger helt fra daginstitution og hele vejen til arbejdsmarkedet. At vi går ind og kigger på, hvad er det, der gør, når 30% kvinder søger ind på de typisk mandsdominerede uddannelser, men hvor der er op til 75% frafald. Tror ordføreren så ikke, at der er noget at kigge på? Ordføreren? Jo, og jeg vil meget gerne gentage, at jeg synes, vi skal kigge på det i folkeskolen. Jeg synes, vi skal kigge på det i forhold til indlæringsformerne. I forhold til, at vi skal gøre det anderledes, sådan at drengene de ikke kommer ud af folkeskolen og simpelthen ikke har fulgt nok med og ikke har forudsætningerne for at tage en god uddannelse. Det synes jeg er sindssygt vigtigt, at vi kigger på. Så er det fru Samira Nawa, Radikale Venstre. Tak. Selvom det nok var forløbig den ordførertale, jeg var allermest uenig i, så synes jeg på en eller anden måde, det var meget forfriskende, fordi vi kom væk fra at diskutere proces, men til rent faktisk substans også. Og jeg hæfter mig bare ved ordførerens afslutning på hendes tale, nemlig det her med, at det vigtigste er det egentlig ikke bare, at mennesker de trives og har det godt med det, de laver. Og jo, det er det jo. Og det er jo egentlig også lidt det, der er essensen af, om det så er en kønskommission eller en ekspertgruppe. Altså det er vel egentlig essensen af, at unge mennesker har deres frie valg og ikke bliver styret af normer og kulturer. Er ordføreren slet ikke enig i, at det her jo faktisk netop handler om, at man trives og har det godt med det, man laver? Ordfører? Nej, det er jeg ikke enig i, fordi som jeg kan se det, så er det, at det bliver problematiseret, at der er den her kønsulighed. Det står der jo direkte i forslaget, at der er kønsulighed på IT-uddannelser og på sygeplejeuddannelser. Og det synes jeg ikke er noget problem, fordi folk de skal gøre det, de brænder for. Samira Nawa, værsgo. Og netop det, de brænder for, det skal jo bunde i børn og unges egne frie valg. Men i dag er det jo sådan, at det er meget normstyret, meget kulturstyret, hvad det er for et uddannelsesvalg, man træffer. Og ordføreren har jo ret i, at det også stammer helt fra folkeskolen, måske endda tidligere i forhold til de kønsstereotyper, man bliver præsenteret for. Og derfor synes jeg i hvert fald, at det er rigtig vigtigt for vores samfund, for arbejdsmarkedet, at vi får en bedre fordeling af køn, og at det er vejen frem at få kigget på det kønsskæve uddannelsesvalg. Ordfører? Jamen, det anerkender jeg. Jeg er bare ikke enig. Jeg er ikke enig i, at det er utrolig vigtigt, at vi simpelthen er nødt til at fokusere på, hvordan vi får flere kvindelige tømrere eller flere mandlige sygeplejersker. Det er jeg slet ikke enig i, at det er et problem. Det, der er det vigtigste for mig, det er, at folk de trives og er glade for det, de gør, har det godt på deres uddannelse og har det godt i deres arbejde, og at de udgør en vigtig funktion i samfundet. Vi siger tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og efter lidt rengøring. Ja. Beklager, men vi skal stadigvæk gøre det. Så er det fru Astrid Carøe, SF. Tak for det. Og tak for ordet. Jeg er rigtig glad for, at vi skal diskutere køn i uddannelsessystemet i dag. Fordi det er, altså, så tak til særlig Venstre for at stille det her forslag.
Det er en hjertesag for mig, at alle har lige adgang til uddannelse. Det gælder sådan set hele vejen rundt. Det gælder også, når vi snakker uddannelse i hele landet, og kønsfordelingen på uddannelserne, hvis der er nogen, der føler sig ekskluderet. Og det synes jeg, at køn må aldrig stå i vejen for, hvilken uddannelse man vælger, og om man får en uddannelse. Jeg er helt enig med forslagsstillerne i, at det er et stort problem, at der er et stort problem med kønsubalance på de danske uddannelser. For det nytter simpelthen ikke noget, at vi har velfærdsuddannelser som sygeplejerskestudiet, der har så ekstrem en kønsfordeling, at de kun tæller til 7% mandlige studerende. Eller at kvinder på erhvervsfaglige uddannelser har meget sværere ved at finde en læreplads end deres mandlige medelever, og dermed meget sværere ved at få færdiggjort deres uddannelse. Det er helt tydeligt et problem. Og for mig at se, så handler det her problem om ligestilling, men det handler sådan set også om trivsel på uddannelserne, når vi kan se, at IT-studerende, kvindelige IT-studerende, oplever seksuel chikane på deres uddannelse. Og når vi kan se, at mandlige pædagogstuderende møder fordomme om, at de ikke må være alene i et rum med et barn, fordi det kunne jo være, at de var pædofile, så kan jeg godt forstå, at man ikke har lyst til at gå på den uddannelse. Desværre viser analyser jo, at det er præcis det, der sker i det danske uddannelsessystem. Og det skal vi tage alvorligt. For kønsubalance, det afspejles i de studerendes trivsel. Og det er altså særligt de mandlige studerende, der har en tendens til at falde fra, når de er undertal, fordi de ikke trives. Og så har kønsubalancen også en meget stor konsekvens for kvinders karrieremuligheder. Der er 5 gange større chance for at få en Ph.D. på en geovidenskabelig uddannelse, hvis du er mand, end hvis du er kvinde. Og problemet starter tidligt, for vi kan se, at studievejledere i folkeskolen kigger på den elev, der kommer ind ad døren, og det første vedkommende ser deres køn og vejleder ud fra det. Så ja, vi har et stort problem med kønsubalance. Og jeg er enig med Venstre i, at det her det skriger til himlen på politisk handling. Men som jeg ser det, så har vi altså rigtig meget viden på det her område allerede. Vi ved, hvilke uddannelser, der er hårdt ramt, og vi har store studier og analyser i ryggen, der klarlægger både problemerne og årsagerne. Derfor så kan jeg ikke se behovet for en kommission. Det vil efter min overbevisning blive en meget langstrakt og ikke mindst dyr affære. Og unødvendigt. I stedet så vil jeg langt hellere, at vi nedsætter den her ekspertgruppe, vi allerede har snakket en del om. En gruppe, der i modsætning til en kommission, effektivt kan komme med nogle konkrete anbefalinger, så vi hurtigt kan sikre en bedre kønsbalance. Hvor vi får involveret parterne, men hvor de ikke skal bruge lang tid på store analyser, men i stedet for kan komme med helt konkrete anbefalinger for, hvordan vi kan få en bedre kønsbalance og dermed bedre trivsel i uddannelsessystemet. Det er altså en billigere og bedre løsning. Og så er det også vigtigt for mig igen at understrege, at ekspertgruppen jo ikke kun skal kigge på problemer med øjne på manglende arbejdskraft. For det er også et ligestilling og et trivselsproblem, ligesom det er et arbejdsmarkedsproblem. Og så har vi en helt generel diskussion, som jeg ikke tror, vi kun løser, når vi kigger på ligestilling, med unge mennesker, særligt drenge, der kommer ud af vores folkeskole og har store problemer med at læse, skrive og regne. 20% aldrig får en ungdomsuddannelse. Det tror jeg, vi kan adressere i ligestillingsproblematikken, men jeg tror også, at det er meget større end det. Og det er også derfor, at vi i SF kigger på det på den brede kam, når vi snakker om uddannelsespolitik. Men jeg ser frem til de kommende diskussioner. Jeg er rigtig glad for at se det her beslutningsforslag fra Venstre, selvom vi ikke kan bakke det op, som det ligger her. Tak for ordet. Kort bemærkning til hr. Sikander Siddig. Jamen, tak til ordføreren. Jeg kan ikke kritisere SF, og jeg kan bestemt ikke kritisere ordføreren for at vil sylte handling, når det kommer til ligestilling mellem kønnene. Det kan jeg på ingen måde kritisere, for SF kæmper den her kamp, ligestilling mellem kønnene. Og derfor har jeg bare et opklarende spørgsmål. Fordi jeg blev så glad, da ordføreren sagde, at vi ved, hvad udfordringerne er. Vi ved, hvordan vi skal løse den. Det er bare om at komme i gang. Jeg håber bare ikke, at den her ekspertgruppe så også er et eller andet, der et arbejde, måske ikke så lang tid som kommissionen, men også noget, der tager rigtig, rigtig lang tid og skal nedsættes. Fordi vi ved jo, hvad der skal til. Kan ordføreren ikke lige opklare, at sige, det betyder vel ikke, at vi skal sylte ligestillingsarbejdet. Altså, der kommer vel stadig forslag fra SF, og SF støtter også fortsat op om Frie Grønnes forslag, som I også har gjort tidligere. Og vi, altså, vi kommer i gang med at implementere de løsningsforslag, der ligger. Altså, jeg håber ikke, at den ekspertgruppe er et eller andet, så skal vi vente 1 år, 2 år eller et eller andet. Kan ordføreren ikke lige opklare det? Ordfører?
Nej, tværtimod, altså, en kommission tager typisk mange år, og det er vi ikke interesseret i, fordi vi synes sådan set, vi har rigeligt sådan noget på ligestillingsområdet, hvor vi venter og venter på at få svar på nogle ting. Når jeg selv alligevel synes, at en ekspertgruppe er en god idé, det er fordi, jeg synes, jeg kan godt lide, når vi involverer de mennesker, der sidder derude og ved, hvad vi arbejder med, og som kan komme med nogle helt konkrete bud på, hvad det er, vi kan gøre. Og når vi allerede har nogle bud i forvejen, som ordføreren jo allerede har nævnt i tidligere spørgsmål, så er det jo bare med at sætte ind der. Det er derfor, vi også foreslår, at det skal være et obligatorisk fag på læreruddannelsen at have køn og mangfoldighed og seksualundervisning på samme måde, som det er på pædagoguddannelsen. Og sådan nogle ting. Men derfor så synes jeg stadigvæk, det er en god idé, at vi får nogle eksperter til at kigge på, hvordan vi kan gøre endnu mere på det område. Så frem til, at ministeren har tænkt sig at invitere Frie Grønne med ind til de forhandlinger, så glæder jeg mig i hvert fald til, at vi sammen med støttepartierne hæver ambitionsniveauet og sørger for, at vi får nogle gode løsningsforslag, som vi kan implementere hurtigst muligt. Så nu har jeg jo formanden sagt, at jeg ikke behøver at stille spørgsmål, men også kan nøjes med en kommentar, så det var bare en kommentar. Ordfører? Ja, og jeg er jo glad for, at Frie Grønne også kan se, at der er brug for forhandling nu, og det er også derfor, jeg synes, det er unødvendigt at bruge rigtig mange penge og rigtig meget tid på en kommission, når vi hellere vil have handling hurtigere. Fatma Øktem, værsgo, Venstre. Mange tak. Nu plejer SF ikke at være det parti, der ikke vil have mere viden. Så det undrer mig lidt, at man synes, man har viden nok, fordi jeg er nødt til at læse noget op. Og det her, det er fuldstændig rigtigt, at Venstres undervisningsminister, tidligere undervisningsminister, i gang satte en undersøgelse i uddannelse af dagtilbud under den seneste regering. Og noget af det vigtigste konklusion, man kom frem til, det var, at der mangler viden. Der eksisterer ikke tilstrækkelig vidensgrundlag, ikke tilstrækkelig solid viden, der mangler en systematisk opsamling og deling af den viden, vi har. Det var faktisk det gennemgående. Så man må sige, at den undersøgelse, der senest er lavet, den siger noget helt andet. Men SF har en viden, og ved lige præcis, hvad der skulle ske. Og regeringen har en viden. Hvorfor man venter? Det her, det er jo et af de største problemer, vi har på ligestillingsområdet. Det er det kønsopdelte arbejdsmarked. Hvorfor har man ventet i 2 år, hvis man har den viden? Hvorfor? Ja, det kan også ære mig, at vi ikke er kommet i gang noget før. Jeg tror, at dem, der plejer at være med hernede i salen, når vi diskuterer ligestillingsting, der er vist ikke nogen tvivl om, at jeg godt kunne tænke mig, at tingene gik lidt hurtigere, end de gjorde. Men nu har vi trods alt blevet enige om det her, og det vil gå markant hurtigere end en kommission. Altså, man kan altid få mere viden. Jeg synes bare, at vi har lidt en tendens til på ligestillingsområdet at undersøge. Når vi nu kan se, der er faktisk nogle undersøgelser, der er nogle ting, som vi kan gøre. Jamen for eksempel den undersøgelse, som ordføreren henviser til, der er et konkret bud på, hvad vi kan stille op. Og nu vil vi gerne have nogle eksperter, der er derude i virkeligheden, til at give os nogle konkrete bud på, hvad det er, de har brug for fra os. Fedt med op til, værsgo. Lige præcis den undersøgelse, som jeg påpeger, konkluderer, at der ikke er viden, og så refererer ordføreren til den undersøgelse, der konkluderer, at der ikke er viden, at det er den viden, vi har. Meget interessant. Jeg er faktisk lidt uinteresseret i, hvad det skal hedde. Vi er meget interesseret i, at vi tager fat i nældens rod, og vi tror på, at det her, den kønsopdelte uddannelsessystem, kønsopdelte arbejdsmarked, der rekrutterer derfra, er et af de største problemer. Mm. Og vi tror, at hvis vi kan være med til at løse det, så kan vi løse rigtig mange ting. Tak. Ordfører, værsgo. Ja, og det er en af de helt store udfordringer, og det er derfor, jeg ikke vil slå mig til tåls med en kommission, der er dyr og tager rigtig mange år. Og hvis ordføreren er ligeglad med, hvad vi kalder det, så fint. Det er jeg ikke, for jeg ser en meget stor forskel på kommissioner og ekspertgrupper. For eksempel kan en hurtigarbejdende ekspertgruppe blive færdig inden for et år. Kommissioner tager typisk meget længere tid. Det er i hvert fald den besked, jeg har fået, og de koster også mange flere penge at lave kommissioner. Men hvis ordføreren gerne vil kalde en hurtigarbejdende ekspertgruppe en kommission, så er det helt fint for mig. Hr. Lars Bøje Mathiesen, Nye Borgerlige. Mener SF, at studievejlederne skal tillægge køn nogen betydning, når de giver vejledning? Ordfører.
Nej, altså vi mener helt bestemt, at studievalgederne skal se på de hele mennesker, der kommer ind ad døren. Men når vi ser undersøgelser, der viser, at det lige netop er det, studievalgederne gør. At hvis der kommer en ung kvinde ind, som måske ikke er egnet til at komme i gymnasiet, men gerne vil have en erhvervsuddannelse, så tænker studievalgederen straks frisør eller sosu. Og hvis det er en mand eller en ung mand, så tænker man straks tømrer og elektriker. Og det er jo lidt skævt, hvis det ikke er det, som det unge menneske gerne vil. Lars Føje, Mathis. Men det mener jeg ikke, om der er noget evidens for, at de gør. Hvis de ikke vejleder alt efter interesse, så skal de vel fyres, så passer de vel ikke deres arbejde. Og så derfor spørger jeg igen. Mener SF's ordfører, at der køn skal tillægges nogle værdi i den vejledning, man giver? Ordfører? Altså nej, men når vi ser et strukturelt problem i vores samfund, så mener jeg ikke, at vi skal gå ud og fyre specifikke studievejledere. Altså, det her er et strukturelt problem i vores samfund, og det skal vi løse, og det kan vi blandt andet løse ved at få nogle bud fra en ekspertgruppe, og det vil jeg se meget frem til. Men nej, køn skal ikke spille nogen som helst betydning, når man får studievejledning. Tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Så er det fru Samira Nawa, Radikale Venstre. Mange tak, formand. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak til Venstre og fru Fatma Øgdem i særdeleshed for at stille det her beslutningsforslag. Og også helt generelt tak for et godt samarbejde omkring det her vigtige område, hvor vi er meget på bølgelængde, Radikale Venstre og Venstre. Det her det er jo en dagsorden, som vi Radikale Venstre har været optaget af igennem længere tid. Ja, faktisk så var ideen omkring en kønskommission og med lige præcis de ord jo noget, som Radikale Venstre bragt med til finanslovsforhandlingerne sidst, der blev forhandlet. Så det er bare for at understrege, at det her det er en rigtig vigtig dagsorden for Radikale Venstre. Og det er det jo fordi, at børn og unge aldrig må blive begrænset i deres valgmuligheder på baggrund af deres køn. De må aldrig opleve en begrænsning for at leve det liv, der er meningsfyldt for dem. Og jeg står her som ligestillingsordfører. Vi er en god blanding på både uddannelsesområdet og ligestillingsområdet. Men jo egentlig også fordi, at jeg godt kunne tænke mig at sige, at hele den her tanke omkring, at vi i Danmark er et ligestillet samfund, og alt er godt, det er altså en myte, og det skal der handles på. Det skal der blandt andet i forhold til barsel, i forhold til sexchikane, i forhold til mere løngennemsigtighed på arbejdsmarkedet. Men det skal der jo også, fordi en af de steder, hvor vi især halter bagefter, det er på arbejdsmarkedet. Det kønsopdelte arbejdsmarked. Og hvis man så dykker ned i, hvor det her et af verdens mest kønsopdelte arbejdsmarkeder stammer fra, så er det jo de her kønsskæve uddannelsesvalg. Og hvis man ser på, hvordan uddannelsesvalgene ser ud, jamen så er det noget med, at mænd går i retning af at skulle slå søm, og kvinder går i retning af at skulle passe børn. Og det måtte jeg forstå på kollegaen fra Dansk Folkeparti, at så er alt jo fint, men for mig så er det altså ikke godt nok, hvis det er noget, der er styret af kultur og normer. Så det er det her kønsskæve uddannelsesvalg, som vi skal have fat i. Og det handler ikke om, at unge mennesker ikke længere må stå fri til at vælge lige præcis den uddannelse, som de gerne vil. Fordi det handler netop om at sætte dem fri. Fri af forstokkede kulturer og normer. Fri til at vælge lige præcis det, de gerne vil stræbe efter deres drømme, uanset hvordan en norm og en kultur måtte være. Så med alle de her positive ord omkring beslutningsforslaget, så vil jeg også sige tak til ministerens fremstrakte hånd omkring en ekspertgruppe, fordi for mig og Radikale Venstre, så handler det om at få handling på det her område. Og der oplever jeg sådan set, at om man kalder det ene eller det andet, men der vil faktisk ske handling ved at få nedsat en ekspertgruppe, der kigger på det her. Og jeg vil da også
tage en lille smule æren for, at ministeren netop rækker hånden ud omkring den her ekspertgruppe, fordi det er jo noget, vi Radikale Venstre har efterspurgt, netop fordi, at vi ikke bare synes, det her det er et beslutningsforslag, der lige skal debatteres, og bum, så er vi færdige med det. Der skal rent faktisk handling til, og det kan vi med den her ekspertgruppe, som vi fra radikal side jo synes også må være bredt sammensat af eksperter, som kan komme med helt konkrete anbefalinger til, hvad det så er, vi herindefra kan gøre. Tak. Der er en kort bemærkning til hr. Jens Rode, KD. Så det, fru Samira Nawa siger tak for til Venstre, det er, at Venstre var med til at sætte regeringen i gang, så den lige her i sidste øjeblik dagen før, at det her forslag skulle behandles, kunne komme op med et eller andet, som Radikale Venstre, det ved jeg jo selv, har arbejdet for, men som man ikke rigtig har kunne komme igennem med. Er det det, fru Samira Nawa takker for? Hvorfor? Fordi så kunne man jo lige så godt støtte Venstres forslag. Hvorfor? Det, som jeg siger tak for, det er, at en idé, som vi har haft med til tidligere finanslovsforhandlinger, den nu bliver fremsat som et beslutningsforslag, så vi har debatten. Og så vil jeg jo bare sige, at jeg er meget løsningsorienteret, jeg er meget pragmatisk, så jeg går selvfølgelig derhen, hvor man også kan få noget reel handling. Det kan jeg jo se, at med en ekspertgruppe, som kan komme med helt konkrete anbefalinger, noget som jeg selv har skubbet på for igennem rigtig lang tid, det er selvfølgelig løsningsvej, jeg går. Er Jens Rode? Ja, og det skal fru Samira Nawa have. Det gør hun altid. Jeg har aldrig oplevet andet, end at fru Nawa går løsningsvej og har en pragmatisme i forhold til at få ting igennem. Det kan jeg jo godt forstå. Men kan fru Samira Nawa ikke se, at det er en lille smule komisk, at man ikke stemmer for Venstres forslag, når man selv har haft forslaget i sit eget finanslovsforslag, og så kommer regeringen sådan lige, fordi den helst ikke skal se for dum ud. Altså, man kunne jo lige så godt, hvis vi nu lavede de her ændringsforslag, som hr. Lars Bøje kom med, stemme for, og så kunne vi jo forhandle om indholdet bagefter. Ordfører, værsgo. Og det synes jeg bliver simpelthen så christiansborgsk, det her. Og det er også derfor, at jeg på en eller anden måde prøver faktisk at være helt ærlig her og sige, at der var et finanslovsforslag fra Radikale Venstre. Der er et beslutningsforslag fra Venstre, men skal det blive til noget, så er vi jo også nødt til at være et sted, hvor der er et flertal. Og det er jo det, som Radikale Venstre har søgt. Og det er også derfor, jeg sådan set ærligt siger, at det er Radikale Venstre, der også lige har presset på for ministerens fremstrakte hånd i forhold til en ekspertgruppe. Men jeg vil bare at the end of the day være glad for, at vi får handling på det her område. Fatma Øksem, værsgo. Mange tak. Ja, det vi oplever i dag er christiansborgsk. At man kommer om natten, før vi skal behandle det her. Vi kunne have brugt den her tid på at sidde og tale om, det skal hedde ekspertgruppe, eller om det skal hedde kommission, hvor hurtigt det skal gå. Det ville vi da gerne have været med til. Men 2 måneder har den her beslutningsforslag været undervejs. Natten før den skal behandles, meddeler ministeren, at der er en ekspertgruppe på vej. Det favner jeg, og det glæder mig. Jeg synes, det er en mærkelig måde at gøre det på, men det glæder mig. Når det er så sagt, så kunne jeg godt tænke mig at spørge fru Samira, og jeg kvitterer for det gode samarbejde. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvem det er, der skal sidde det ekspertråd. For jeg synes, at de radikale tidligere har givet udtryk for, at man gerne vil have sådan et helhedsoverblik. Man vil gerne have alle aktører til at sidde ved det her bord og tale om det fra daginstitution til arbejdsmarked, erhvervene osv. Hvem er det, der skal sidde i det her ekspertråd? Kan vi få løftet sløret lidt? For det kunne jeg ikke tidligere. Tak for det. Værsgo. Tak. Altså, jeg vil sige, at det jeg tager ud af fru Fatma Øgdems kommentar her, det er jo sådan set også en grundlæggende begejstring for, at der sker noget, og at der bliver rykket på det her område. Og derfor håber jeg måske også, at vi kan ende det her med en beretning sammen med Venstre, fordi det jo i sidste ende må handle om, at der sker noget, der bliver rykket på det her. Den konkrete ekspertgruppe kan jeg og Radikale Venstre have ønsker om, hvordan den måtte se ud, men det ligger der jo ikke en fast aftale om. Men vi synes i hvert fald, at det er væsentligt, at det bliver en bred ekspertgruppe. Det er også derfor, jeg starter i min ordførertale med at sige, at
det hele, der hvor problematikken er synlig, det er på det kønsopdelte arbejdsmarked. Det vil sige, at det er jo også nogen, der skal med. Og på samme måde er der også blevet peget på, at det stammer jo fra det kønsopdelte det kønskæve uddannelsesvalg, men jo også tidligere i forhold til strukturer og normer i samfundet. Fatma Øgtyn. Mange tak. Og det er da rigtigt. Altså, jeg er da begejstret hver gang, der sker noget i den rigtige retning. Det er det også. Så må ordføreren jo forstå, at jeg er sådan lidt overrasket måske. Men ordføreren er jo medskribent på den artikel, der kom i nat klokken 2. Og så er det, at jeg tænker, hvad er det, ordføreren har sagt ja til ud over ekspertgruppe? Fordi her er det meget specificeret, hvad det er der, hvem der skal sidde der, hvad de skal lave og hvad man skal gå efter. Kan vi ikke få lidt mere at vide om, hvad er det, de skal kigge på? Blandt andet, er drengene med? Jeg synes, der er meget fokus på kvinderne kun. Tak. Ordfører? Jamen, drengene er bestemt med. Fordi det handler jo om, at uddannelsesvalgene, de bliver truffet. Den måde, de bliver truffet på, så vil der være nogle uddannelser, hvor der er en overrepræsentation af kvinder, andre uddannelser, hvor der er en overrepræsentation af mænd. Og derfor så er det her jo på tværs og ikke tænkt alene som noget, der vedrører kvinder. Men som ministeren og tidligere ordfører også har været inde på, så gør den... Altså, så går ekspertgruppen det bredere, at der også er tale omkring uddannelser, hvor der ikke er mangel på arbejdskraft. Og det synes jeg sådan set også er ret væsentligt, at vi får kigget på alle dele. Tak for det. Og tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak for det. Og så er det fru Jette Gottlieb. Enhedslisten. Og jeg kan oplyse, at jeg ikke er ordfører på området. Det er fru Pernille Skipper, men hun kunne ikke være her i dag, så jeg lovede at fremføre synspunkterne. Som jeg forstår det, forslagsstillerne ønsker at nedsætte en kommission, der skal undersøge og komme med anbefalinger osv. osv., hvordan man kan rette op på den skæve kønsbalance i uddannelsessystemet. I Enhedslisten er vi helt enige i, at det kønsbestemte uddannelsesvalg er et problem, fordi det begrænser børn og unge i deres udfoldelse og livsmuligheder, og særligt fordi det leder til kønsopdelt arbejdsmarked, hvor det økonomisk set i øvrigt langt bedre kan betale sig at være mand end kvinde. Det er ikke i orden. Vi mener dog, at forslaget her rammer forbi målet, hvis der skal sidde en langtidsarbejdende kommission, fordi hverken det kønspåvirkede uddannelsesvalg eller det kønsopdelte arbejdsmarked er nye eller uudforskede fænomener. Tværtimod, så findes der et utal af rapporter og undersøgelser, der dokumenterer og kommer med anbefalinger til, hvordan køn kan spille en mindre rolle i børn og unges muligheder og valg af uddannelse. Herunder jo blandt andet den omtalte rapport, som en af forslagsstillerne selv var med til at nedsætte en udarbejdelse af, som børne- og undervisningsminister. Og så er det en lille smule hyggeligt for mig, som er tømrer af kvindekøn, at fremlægge de her synspunkter. Enhedslisten mener ikke, at der er behov for flere undersøgelser. Området er meget velbelyst. Det, der er behov for, er handling. Og det har jeg hørt rigtig mange af ordførerne sige, så det er vel nok det, der kommer til at ske, går jeg ud fra. Og derfor har vi så også støttet undervisnings- og forskningsministerens forslag om ekspertgruppe for at få fokus på konkrete politiske anbefalinger på baggrund af den viden, der allerede eksisterer på området. Jeg kan kun anbefale, at den ekspertgruppe kommer til at rumme praktikere. Det er jo vigtigt, at de mennesker, der kommer til at sidde i en såkaldt ekspertgruppe, skal vide, hvad det drejer sig om, eventuelt på egen krop. Og jeg kan da sige, at den erfaring, jeg i hvert fald fra mangeartet arbejdsliv har oplevet, det er, at det bedste arbejdsmiljø og det bedste kollegiale samspil, det får man på arbejdspladser, som er kønsligt lige fordelt. Så derfor er det for mig vigtigt, at uanset hvad man kalder det, så kommer der altså til at sidde nogle praktikere i den her, og sidde med den her opgave. Tak. Der er kort mærke fra Fatma Øgtyn. Værsgo. Nu ved jeg, at ordføreren ikke er et normalt ordfører på området, så jeg lader være at gå for dybt ind i det. Jeg vil bare lige stille et enkelt lille spørgsmål, og det er, hvad nu hvis det bliver en lynkommission så? Vil Enhedslisten så være med?
Jeg skal være helt ærlig og sige, at jeg er fuldstændig ligeglad, hvad man kalder det, bare der kommer en handling ud af det. Og jeg ser hen til de interessante ændringsforslag, som der også er blevet luftet her. Det vil komme til at ske i udvalgsarbejdet, som jeg regner med. Og så vil vi se, hvordan det udvikler sig efterfølgende. Spændende. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og dermed siger vi tak til fru Jette Gottlieb og går videre i ordførerrækken. Hr. Marcus Smuts, Konservativ Folkeparti. Tak, hr. formand. Jeg skal sige på vegne af Birgitte Bergmann, som normalt er ordfører på området, at det er mig, der tager punktet for hende. Og Konservativ er selvfølgelig meget enige i, at det her er et vigtigt emne. Vi synes blandt andet, det er vigtigt at se på, hvordan vi kan få flere unge kvinder ind på stemmeuddannelser. Jeg vil dog sige, at vi synes lige præcis en kommission måske er en lidt tung vej at angribe det her på. Lige den del bakker vi ikke op om, men vi synes, at intentionen i forslaget her er rigtig godt. Vi mener også om, at der selvfølgelig allerede er en del analyser på bordet allerede derude, blandt andet fra Dansk Industri, som netop har lanceret deres diversitetsudspil. Som sagt, vi støtter helhjertet intentionen i det her fra Venstre, og nu kan jeg så også forstå, at der allerede har været en del forslag, i hvert fald til ændringsforslag, så vi synes, det er oplagt at lande en beretning på det her. Og så vil jeg sige, at jeg deler til fulde Venstres ærgerlighed, hvis man kan bruge det ord, over at der pludselig er gået blokpolitik i den, i stedet for at man samarbejder om det her. Og noget, som jeg kan forstå, rent faktisk skete så sent som i går aftes, det er måske ikke den mest konstruktive tilgang til det her. Så, men tak til Venstre for et godt forslag. Og vi siger tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Og så er det her Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Ja, så står vi her igen. Endnu et forsøg, hvor Folketinget forsøger at udviske den her naturlige forskel, der er på mænd og kvinder. Og jeg synes, det er meget sigende fra debatten i dag, at adspurgt direkte, så siger socialisterne, nej, køn skal ikke spille nogen som helst rolle, når man skal give vejledning ind til uddannelser og erhverv. Og det er jo den største indrømmelse, man kan give. For det viser jo, at for socialisterne og de nye feminister, så handler det her ikke omkring om at give lige muligheder og kigge på individet og hjælpe dem videre. Nej, så handler det om den grundlæggende tanke, man har omkring køn. At køn er en alene en social konstruktivistisk tilgang til det. En forestilling om, at det er miljø og kultur, der danner køn. Og en fuldstændig afvisning af alt det empiri, der ligger på den biologiske del af det. Og så prøver man med den her socialkonstruktivistiske tilgang at tillægge det ned på et uddannelsessystem. Man opfinder problemer, som ikke kan løses med de løsninger, som man vil, fordi man anerkender ikke, at der er en biologisk forskel på mænd og kvinder, som selvfølgelig har betydning for de erhverv, som de ønsker at arbejde med, hvad de fylder deres tilværelses op med. Og før det her Folketing kommer til en anerkendelse af, at det ikke er et enten eller, men at biologi spiller en grundlæggende rolle, ligesådan som miljø og kultur også har betydning, så vil man gang på gang komme med de her forslag, som i sin essens kræver kvoter. Man siger det ikke. Vi vil ikke bruge kvoter. Vi vil ikke tvinge folk til noget. Men hvis man mener, at der skal være lige mange mænd og lige mange kvinder, som skal arbejde i erhverv, som de ikke naturligt vil føre ind i, så er der kun tvang tilbage. Så er der kun, at man skal prøve via at optage, og hvor mange man skal rykke ind i det andet, at få dem derover. Og i et land som Danmark, som måske er kendetegnet ved, at vi har størst mulige ligheder i input, så anerkender Folketinget her ikke, at der er forskellige output på den anden side.
Men det er resultatet af at skabe gode, lige muligheder for mennesker, det er, at de vælger forskelligt. Også baseret på deres køn. Og derfor ser vi ikke, at der er nogen grund til at dykke længere ned i det her. Vi håber, at Folketinget vil vågne op og begynde at anerkende, at der er forskel på mænd og kvinder, og de vælger forskelligt efter deres køn. Der er kort bemærkning. Først er det fru Astrid Carøe, SF. Tak for det. Synes Nye Borgerlige, at man skal vejlede unge mennesker alt efter, til hvilken uddannelse de skal tage ud fra deres køn? Hvorfor? Det synes jeg absolut skal spille en rolle. Fordi hvis man ikke gør det, så negligerer man al den empiri igennem så mange år, der viser tydeligt, at der er en forskel på, hvad mænd og kvinder interesserer sig for. Det må aldrig nogensinde stå alene. Men det, som SF vil, det er, at man vil negligere det. Man vil sige, at det ingen har betydning. At det ikke skal være en del af det. Og det er en meget, meget farlig tilgang at gå. Ja, så selvfølgelig skal køn have betydning. Og selvfølgelig skal studievejledere være vidne om, at der er forskel på mænd og kvinder, og hvad det er, de naturligvis har interesser for, når de skal vejlede. Alt andet vil være et svigt. Astrid Carøe. Okay, så når studievejledere ser et ungt menneske, og det første, man tænker, eller studievejlederen tænker, det er, vedkommende det her køn, vedkommende skal have den her uddannelse, så er det den måde, Nye Borgerlige mener, vi skal vejlede vores unge mennesker på. Så hvis der kommer en ung kvinde ind til en studievejleder, der gerne vil være tømrer eller elektriker, så skal hun kæmpe yderligere for at overbevise den studievejleder om, at det er altså noget for hende. For det er slet ikke noget, studievejlederen foreslår hende. Hun foreslår frisør eller sosu. Er det sådan, Nye Borgerlige mener, man skal vejlede vores unge mennesker? Hvorfor? Nej, hvis der var en studievejleder, der gjorde det, så mente studievejlederen skulle fyres. Det er netop derfor, jeg siger, at hvis en studievejleder kun kigger på køn, og det første og fremmest, det de kigger på, det er køn, og det eneste, de kigger på, det er køn, så mener de, at de skal fyres fra deres arbejde, for så fører de ikke det arbejde, de skal. Men hvis de initialiserer, og hvis de ikke anerkender, at der i mænd og kvinders grundlæggende biologi, at ting, som de interesserer sig for, er en biologisk forskel på mænd og kvinder, så mener jeg heller ikke, at de passer deres arbejde. Fatma Øksen, værsgo. Mange tak. Og tak for talen. Ordføreren bliver ved med at sige kvoter. Der er intet i det her, der ligger op til kvoter. Jeg kunne godt tænke mig at spørge hr. Lars Bøje, der selv er lærer og vant til at arbejde med elever, hvad det betyder, når man prøver i et uddannelsessystem, der uddanner til de største velfærdsuddannelser, vi har. Når man bare laver en lille smule om på kommunikationen, så er der 25% flere mænd, der søger ind på lærer, pædagog og sygeplejerske uddannelsen. Om det ikke kan have en betydning. Vi anerkender fuldstændig, at der er forskel på køn, og kønnene er forskellige. Men når det er sådan en lille bitte forskel, også kan ses på de ansøgninger, optagelser der er, vil ordføreren så ikke give mig ret i, at vores kommunikation ud til dem, vi gerne vil rekruttere, har en betydning? Ordfører? Selvfølgelig har ord og kommunikation betydning. Men når jeg taler kvoter, så kunne man lige så godt kalde tvang. Fordi den illusion, når man vil skabe lighed i output, om at man ønsker, at der skal være nogenlunde lige mange mænd og kvinder, der skal arbejde i det, når man mener, at der skal være 40% kvinder i bestyrelser eller noget andet, eller der skal være flere i det. Hvis man vil skabe lighed i output, så kan man ikke uden at forlade lighed i input. Så bliver man nødt til at styre inputtet ind i det, for ellers kan man ikke få det, som man vil have i output. Og før man indser det, så kommer man ikke videre i det. Så man bliver nødt til at anerkende, at hvis man giver mænd og kvinder lige mulighed for at søge i erhverv og arbejde med det, så vil de vælge forskelligt. Og derfor ser jeg det som en kæmpe styrke og en kæmpe fordel, at vi har et arbejdsmarked, hvor mænd og kvinder vælger forskelligt. Fat med øksen? Nej. Vi siger tak til hr. Lars Bøje Mathiesen. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak for det. Og så er det hr. Jens Rude, KD. Tak for det. Fru Samia Nawa sagde, at der var meget Christiansborg i det her. Ja, lige netop. Og det er jo det, der er sådan lidt trist. Fordi dybest set, så, som jeg læser det her forslag, så det jo, rummer det jo noget, vi alle sammen burde kunne være enige om. For jeg ser det ikke som et forslag om at lave en social konstruktiv, konstruvistisk konstruktion, eller at vi skal til at sige hønnen, og hvad ved jeg, i uddannelsessystemet. Jeg ser det som et forsøg på at få
samlet dem op, der dropper ud af uddannelsessystemet på grund af manglende trivsel, eller de ikke kan se sig selv i det. Og det er jo også en hjælp til rigtig mange drenge og unge mænd. Så det er jo sådan, jeg læser forslaget, men så kan vi jo læse det så forskelligt, og det har vi jo så gjort. Når vi netop så skal opleve, at der klokken 2 i nat går Christiansborg i det, og blokpolitik. Og da jeg hørte ministerens tale, som var, jamen jeg har næsten ikke ord for, hvor altså den følelse, der opstod i mig, fordi jeg tænkte, okay, alt det hun siger, det burde jo simpelthen begrunde, at man siger ja til forslaget. Og når man så spørger bagefter, jamen hvis vi så ændrer navnet fra kommission til rundkreds, eller en arbejdsgruppe, eller ekspertgruppe, eller hvad ved jeg, jamen så er det stadigvæk galt. Så vil man stadigvæk ikke, nej, man kommer med sit eget. Så kommer der en diskussion om finansieringen. Har I finansieringen? Jamen vi kan jo se, at det har regeringen. Det må den jo have, må vi antage. Det kan jo svare ministeren, om hun har en finansiering til det, hun har lavet klokken 2 i nat. Og den anerkender vi så. Men så burde vi jo kunne sætte os sammen. Og så er det bare, jeg synes, det ville være rigtig fedt, hvis vi kunne gøre op med den kultur, som er i det her parlament, nemlig at man som regering ikke stemmer for et beslutningsforslag fra oppositionen. Og det er ikke bare noget, der er galt her. Altså, jeg kan huske, jeg havde mange diskussioner med daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen, som politisk ordfører for Venstre, som havde det samme. Jeg siger, hvis nu oppositionen kommer med et godt forslag, hvorfor stemmer vi ikke for? Nej, så kommer vi med vores eget. Jamen, hvorfor? Jeg tror sådan set, at folk vil synes, det er meget sympatisk, hvis vi havde evnen til at gøre det samme. Og nu sidder formanden jo ved siden af mig. Han var jo tidligere minister i Nyrup-regeringen. Mange regeringer, men også i Nyrup-regeringen. Og jeg glemmer aldrig, og jeg har sagt det før hernede, et interview, som jeg ved jo, at Anders Fogh Rasmussen lagde under sin klade på bordet, da han blev statsminister. Nemlig da den daværende minister i Nyrup-regeringen, hr. Henrik Dam Christensen, sagde, at det, jeg fortryder mest, det er alle de gange, jeg har sagt nej til gode idéer og gode forslag. Ja, det synes jeg er sådan en meget god reminder. Og da jeg hørte talen her, så kom jeg til at tænke på Inger Christensen, den gamle digter, uden sammenligning i øvrigt. Men det digt, der hedder Handlingen Integriteter fra digtsamlingen Det i 1969, fordi det virker så absurd, og det vil jeg bare gerne lige læse et vers op fra. Inde i det første parlament er der et andet. Inde i det andet er der et tredje. Inde i det tredje et fjerde etc. parlament. I parlamentet nummer 3517 diskuterer man magten. I parlament nummer 1423 diskuterer man magten. Mand nummer 8611 har hele tiden fablet om lidt mere fantasi. For enden af alle de forenede parlamenter sidder en vellønnet rådgiver. Nede i det første kontor er der et andet. Inde i det andet er der et tredje. Inde i det tredje et fjerde kontor, etc. Inde i kontor nummer 3517 sidder der en rådgiver, der rådgiver en administrator. I kontor nummer 1423 sidder der en administrator, der administrerer en rådgiver. Mand nummer 8611 har hele tiden fablet om hensyn. For enden af alle forenede kontorer sidder en vellønnet skjult observatør. Inde i det første samfund er der et andet. Inde i det andet er der et tredje. Inde i det tredje et fjerde samfund, etc. Inde i samfund nummer 3517 sidder der en mand og spekulerer på et samfund. I samfund nummer 1423 sidder der en mand og spekulerer på et samfund. Mand nummer 8611 har hele tiden fablet om lykken. For enden af alle forenede samfund sidder ministeren og smiler. I'm very pleased to meet you. You are my very first patient. Og hvad vil jeg sige med det? Jeg vil sige, at den her diskussion og afvisningen af Venstres forslag er absurd. Tak for ordet. Tak for det. Og således beriget siger vi tak til ordføreren. Jens, vil du ikke lige gøre ren? Ja.
Så er det her. Sikandar Siddique, værsgo. Tak, formand. Ja, se, som nyt medlem var det jo spændende at få et historisk indblik i både formandens tidligere udtalelser og forretningsgangene i de tidligere regeringer. Nå, forslaget her, det handler jo i bund og grund om ligestilling. Det handler om lige adgang og lige muligheder. Uanset handicap, uanset køn, uanset hudfarve, uanset tro. Og det får mig egentlig til at tænke på, at i dag slutter ramadanen. Og jeg vil derfor gerne på vegne af Frie Grønne og mig selv ønske formanden, Folketingets medlemmer og alle muslimer en glædelig Eid. Eid Mubarak. Jeg håber, I får en velsignet og fantastisk dag med jeres familie, jeres nære og kære. Forslaget, det handler jo om ligestilling. Debatten i dag har vist os, at vi for en gang skyld er fuldstændig enige. Venstre vil have nedsat en kommission. Ministeren sammen med støttepartierne vil have nedsat en ekspertgruppe. Alle os, der ikke er KD og Frie Grønne, der ikke er blevet inviteret med, vi vil også gerne sikre den her ligestilling. Så skulle vi egentlig ikke bruge mulighed, jeg vil jo opfordre, eller komme et ønske til ministeren om, at Frie Grønne rigtig gerne vil være med, næste gang I laver noget, en ekspertgruppe eller tager initiativ til noget på ligestillingsområdet. Vi har jo om nogens fremsat forslag om ligestilling, men det kan vi tage efter debatten. Jeg vil opfordre til, at vi alle sammen i ligestillingsnavn fuldstændigt hævet over, hvem der får æren for det, bliver enige om en løsning, en juridisk løsning, der sikrer, at vi kommer i mål. Aldrig har jeg stået nede i den her folketingssal og oplevet partierne være så enige. Så synes jeg ikke, at det skal være konstruktionen, der skiller os ad. Det, der er vigtigt for Frie Grønne, det er i virkeligheden, hvis vi spørger Frie Grønne, sådan, hvis det var 100% op til os, hvis vi sad med 90 mandater, så ville vi sige, der behøves ikke nogen ekspertgruppe, der behøves ingen kommission. Vi ved, hvad der skal til. Det er bare om at komme i gang. Vi har desværre ikke 90 mandater. Og derfor så vil jeg opfordre til, at vi på en eller anden måde, alle sammen her, finder ud af, hvordan vi får det her i mål. Som jeg har sagt under flere af mine kommentarer og spørgsmål i dag, så kan det er jo svært at være imod at undersøge en ligestillingsmuligheder. Det er svært at være imod en ekspertgruppe. Så Frie Grønne vil opfordre oppositionen og regeringen og ministeren til sammen at finde ud af, hvordan vi kommer i mål. Hvordan vi kommer i mål med ligestillingen. Hvordan vi kommer i mål med at sikre lige muligheder og rettigheder for alle. Så jeg glæder mig, og Frie Grønne ser frem til udvalgsarbejdet og håber på, at vi kan finde ud af en fælles løsning. Tak for ordet. Kort kommentar til fru Fatma Øgtem, Venstre. Det er bare en enkelt lille kommentar. Det er tak for talen til ordføreren, og tak for den meget positive indstilling. Jeg kan ikke andet end give ret og sige, langt hen ad vejen er vi jo enige, og jeg håber også på, at vi finder hinanden. Når det så er sagt, så har jeg bare en lille bitte spørgsmål, og det er, nu siger hr. Sikandar Siddique, at vi ved jo, hvad der skal til. Kan vi ikke bare meget kort få at vide, hvad er det, der skal til, så vi kan løse det her kæmpe problem, som vi har haft i rigtig, rigtig, rigtig mange år? Hvad er det, der skal til? Og god bredom til hr. Sikandar Siddique og familien. Og så er det jo helligdag i morgen også, hvilket passer rigtig godt sammen. Så behøver vi... Værsgo, hr. Sikandar Siddique. Så ved den her Eid bliver Frie Grønnes forslag om fleksible helligdage ikke nødvendigt, fordi vi allerede har fri i morgen. Altså, vi kunne jo starte med, jeg kunne starte med at sige til ordføreren, at vi kunne jo kigge på den rapport, som Venstre jo i sin regeringstid selv fik udarbejdet fra 2017. Rapporten, som man fik udarbejdet ud undervisningsministeriet, så kommer med rigtig, rigtig mange konkrete anbefalinger på, hvad man kunne gøre. Jeg har ikke alle anbefalingerne med, men nogle af anbefalingerne, som jeg læste op, det var for eksempel kompetenceudvikling for lærere og pædagoger.
Styrket vejledning. Vejledningen skal være kønsbevidst, og alle parametre medtages i vejledningen af uddannelsesvalg, sammen med vejledere bliver uddannet, bedre uddannet disse problematikker. Bedre psykologhjælp. Nu har jeg 10 sekunder. Fokuseret rekruttering af underrepræsenterede identiteter. Fokus på individuelle arbejds- og læringsmetoder. Strukturelle forbedringer. Der er så meget, vi kan gå i gang med. Så det er bare nogle af de forslag, vi ønsker at gå i gang med. Tak for ordet. Tak til jer, Sikander Tick. Ikke flere korte bemærkninger. Og så er det ordfører for forslagsstillerne, Fatma Øktem. Værsgo. Mange tak. Jeg vil gerne starte med at takke alle ordfører, alle partier, der var med i debatten i dag, for nogle gode taler. Jeg synes, langt, langt hen ad vejen var vi meget enige omkring problematikken, hvad det er for nogle udfordringer, og hvor vigtigt det er, at vi får alle med. For et sundt samfund, det kræver, at vi har alle med, at vi ikke taber nogen, hverken drenge eller piger, men også at den enkelte lever lige præcis det liv, man gerne vil leve, så langt som evnerne rækker og drømmene strækker. Så det er jeg rigtig glad for, at det er vi alle sammen enige om herinde. Men jeg må også godt lige tilføje, at da jeg læste her til morges, at man vil en ekspertgruppe, så må jeg da indrømme, at jeg tænkte, åh nej, det er jo lige præcis sådan noget her, der gør, at man bliver rigtig træt af at høre på os. Og det er det, der hedder Christiansborgsk. Det er fuldstændig korrekt. Jeg gentager mig selv. 2 måneder har det her beslutningsforslag været undervejs. Jeg har ikke hørt fra ministeren i de 2 måneder. Dagen før vi skal behandle det, så kl. 2 om natten, der ligger der et indlæg fra ministeren og støttepartierne om, at man vil have en ekspertgruppe. Jeg byder ekspertgruppen velkommen. For os handler det ikke om det er kommissionsarbejde. Vi kunne også have lavet en lynkommission. Der er ikke nogen, der har talt om, at det skulle være 4 år eller 10 år eller noget som helst, så det koster millioner og milliarder. Det er der ingen, der har sagt noget om. Det står der heller ikke i beslutningsforslaget. Man kunne ligesom godt have spurgt. Det valgte man ikke at gøre. Det synes jeg virkelig er ærgerligt. Det er, som sagt, et stort problem, og jeg synes, jeg hører alle partier nævne det. Og derfor håber jeg også. Jeg har en tyrkertro, og det er ikke, fordi min baggrund er tyrkisk, men jeg har simpelthen en tyrkertro på, at vi nok skal kunne lande det her på en eller anden måde, hvor vi alle sammen kan være med. Det håber jeg på. Og jeg håber på, at vi i udvalgsarbejde, for jeg synes, der var rigtig mange gode intentioner. Der var langt imellem, hvor vi er uenige. Jeg ved ikke, hvad ekspertgruppen skal bestå af, men jeg ved, hvad vi havde tænkt med kommissionen. Det var, at det skulle være meget bredt. Fordi den undersøgelse, der er kommet fra Undervisningsministeriet i 2017, af, hvor en venstre kvinde stod i spidsen igen, påpeger netop, kommer med nogle anbefalinger, men siger så også, at det er viden og vidensdeling, og at det er samling af tværfagligt, vi mangler. Og det er sådan set det, vi gerne vil have. Vi skulle have erhvervslivet på banen, uddannelsesinstitutionerne, forskellige ministerier, så det ikke kun er undervisningsministeriet, der sidder med det. Jeg har ikke mistet håbet. Jeg tror stadigvæk på, at vi kan lave noget godt. Og derfor byder jeg også ministerens forslag velkommen, og jeg håber, vi kan slå det sammen på en eller anden måde, og at vi kan lave noget. For det her område, det er simpelthen for vigtigt til, at vi laver blokpolitik på det. Eller til, at vi vælger at vende ryggen til hinanden. Det er alt for vigtigt. Hver evig eneste gang, at der er en af de unge, der kommer ud af folkeskolen og ikke får en uddannelse, så koster det 100.000. Og der er 30.500 unge i en arbejdsdygtig alder, som ikke får en uddannelse. Det er 3 milliarder kroner om året. Det er rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Den kan bruge til så meget andet. Så det er, vi taber både. Det er et stort tab for den enkelte, og ikke mindst så er det et kæmpe tab for vores samfund. Så jeg takker for debatten i dag. Jeg synes, den har været rigtig, rigtig god. Og så håber jeg på, at vi kan arbejde videre med det i udvalget. Der er en kort bemærkning til Sikander Siddique. Værsgo. Tak til ordføreren. Tak for forslaget. Det er ikke så lang tid siden, vi sad hernede i Folketingssalen og debatterede Frie Grønnes, et af Frie Grønnes mange forslag.
som skal fremme ligestilling. Og jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt blev så frustreret, at jeg sagde til ordførerens kollega, I siger, I går ind for ligestilling, men hver gang vi kommer med et forslag, så skyder I det ned. Hvornår kommer I med jeres eget forslag? Og der sagde ordføreren til mig, bare vent, vi kommer med en kommission. Nu står vi hernede. Men jeg kunne godt blive fristet til at spørge, da Venstre selv sad i regeringen, og den rapport, vi har snakket om, den jeg også har refereret til, en kæmpe rapport, som Venstre selv fik udarbejdet, der var der jo, det har flere gange nævnt dem i dag, var der en masse konkrete løsningsforslag. Hvordan kan det være, at Venstre så ikke har brugt sin egen rapport, taget anbefalingerne, konklusionerne og fremsat dem som beslutningsforslag i sagen, eller gennemført dem, da de var i regeringen? Hvordan kan det være, altså det bliver ordføreren simpelthen lige nødt til at svare på, at man har selv bestilt en rapport, man har fået nogle konklusioner, man siger, området er vigtigt, hvorfor i alverden er det, man ikke har sat de ting i værk? Tak for det. Værsgo, ordfører. Jeg tror også, en del af det blev sat i gang, og der sker også rigtig mange gode ting, både i skolerne, på uddannelsesinstitutionerne, rundt omkring. Man vil gerne. Der er ikke nogen, der modarbejder. Der er ingen virksomheder, som siger, det at få en kvinde eller en mand ind i vores bestyrelse, der vil gavne bundlinjen, jamen det vælger vi fra, fordi det er den forkerte køn. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det vi gerne vil have, det er, at man samlet set sætter sig ned. Der er nogle ting, der viser. Der er jo lavet den undersøgelse, eller i 18-19 optagelsen, der har UC Syd jo. Og det er et super godt eksempel på, bare lavet en lille bitte smule om på den måde, de kommunikerer ud. Og de har fået langt flere ansøger fra den underrepræsenterede køn. Det er jo ikke nogen naturlov, at i Danmark har vi 4% mandlige sygeplejersker, hvor der er 31% i Italien. Altså, vi er jo nødt til at kigge på de steder og sige, kan vi gøre det bedre? Og så samlet set. Det er jo det, vi lægger op til, og det er jo det, jeg er meget interesseret i at høre. Mistrivsel. 75% af det underrepræsenterede køn ender med at droppe ud. Op tak. Til 75%. Det vi skal... Ja. Sikana Sidik, værsgo. Tak. Så får jeg ordet igen. Jeg synes ikke, jeg rigtig fik svar på mit spørgsmål om, at alle de mange gode anbefalinger og konklusioner, hvorfor i alverden Venstre ikke i sin tid gennemførte det, og hvorfor de ikke i den her periode har fremsat det som beslutningsforslag. Det her er ikke et drillespørgsmål, det er et reelt spørgsmål. Så hvis, når vi får nedsat en arbejdsgruppe, en kommission, en ekspertgruppe, og vi bliver enige om det, og de kommer med anbefalingerne, vil ordføreren så give garanti for, at Venstre vil støtte de anbefalinger, og sørge for, at de bliver gennemført i Folketingssalen? Ordfører? Nej, jeg opfatter det bestemt heller ikke som et drillespørgsmål. Ja, som jeg sagde, så er en del af det allerede sat i gang. Men det, vi kan se i dag, det jeg hører fra Dansk Erhverv blandt andet, det er ikke nok. Det er ikke nok. Vi skal have helheden med i det. Det er ikke kun uddannelsesområdet, der skal. Det er ikke kun skolerne. Og det er derfor, vi går det videre. Men samme undersøgelse viser jo også, at vi ikke har viden nok på området. Det er jo det, der er så gennemgående ved den undersøgelse. Der er nogle forslag, ja, men det, de konkluderer, det er, at vi ikke har viden nok, og det reagerer jeg på. Så er det her Jens Rode, KD. Jamen, det er bare en kommentar til ordføreren med en kvittering for den, eller det format, som jeg synes, ordføreren viser. Trods det forudgående, så står ordføreren her på talerstolen og kvitterer og byder regeringens forslag velkommen. Det står så i skærende kontrast til det, vi har set her i nat fra regeringens side, men så meget desto større, synes jeg, at æren bør tilfalde fru Fatma Øktem. Jeg synes, det var en meget værdig tale, ordføreren holdt her. Ordfører? Tusind tak. Jeg havde set, det var anderledes. Jeg havde set, at vi ikke behøvede at stå i salen og debattere det her, hvis der er, at der er noget andet på vej. Så kunne vi have siddet et andet sted og talt om det. Men dette område er netop så vigtigt. Og jeg håber, om det skal hedde ekspertudvalg, om det skal hedde lynkommission, eller om vi skal døbe det noget helt tredje. Det er underordnet for mig og for Venstre. Det vigtigste er, at vi kommer i gang, vi får den fornødne viden, og vi får gjort op med det, der er med til at skabe den største ulighed og ubalance i vores samfund. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger, og der er ikke flere, som har bedt om ordet, og forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at forslaget henvises til ligestillingsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, betragter jeg det som vedtaget.